Min landsfortælling, det er den, hvor der er nogle sydslesvigere, som kommer hernede fra. Altså dem, der er gået igennem det danske skolesystem og på en eller anden måde har haft en blandet eller dansk opvækst her i Tyskland, og som så vælger at gå til Danmark, så får sig en eller anden uddannelse i Danmark, og så kommer tilbage. Det er der jo rigtig mange, der gør. Og det ved jeg, at der forventes af mig, at jeg gør. Og så er det så lige, at jeg lige der tænker, at det ikke det, jeg nok har lyst til, hvis tingene de bliver, som de er. Og det er så der, jeg finder ud af, det har jeg nok på en måde ikke. Sagen er bare den, at jeg synes, jeg kan observere, at mindretallet er i forandring. Det jeg så mener er, at vi på en måde er blevet meget, meget glade for den der sydslesvigske blandede regionale identitet. Og det er der i sig selv ikke noget galt i. Jeg kan også meget godt forstå, når mange af mine mindretalsfæller, kan man kalde dem, der har en blandet eller tysk baggrund, ikke eller har svært ved at sådan føle sig så danske måske, som jeg gør. Eller føler sig presset til at tale så meget dansk, som jeg gør i min hverdag. Så vi er rigtig meget blevet meget glade for det der sydslesvigske, og vi går ud i verden med at sige, at vi er et forbilledeligt mindretal, som har mestret det der samspil mellem to kulturer. Altså hvis tingene fortsætter, som de gør lige nu, så er jeg helt overbevist om, at den kommer til at være regionalt præget. Kommer til at være præget af sydslesvigsk identitet og blandingskultur. På den anden side, så det jeg taler for i min tale, er at det er ikke sådan en udvikling, der bare kommer af sig selv. Det er altså en udvikling, som vi selv har en indflydelse på. Tit ser jeg den der indstilling til det af folk, som mener, at jamen, vi kan ikke gøre noget. Tingene sker, som de sker, og det er altså ikke os, der har indflydelse på dem. Det går ikke op for folk på en måde, at det er dem, der er mindretal, og dem, der har indflydelse på tingene. Og det er dem, der bestemmer, hvad det egentlig er, der sker. Så er overbevist om, at hvis vi beslutter os for at føre mindretal ind på en lidt mere defineret, lidt mere national kurs måske, måske ændre noget af vores skolepolitik for eksempel, så kunne vi helt sikkert det. Men det skal altså komme inden fra mindretal. Det skal komme fra folk, som har lyst til det, og som beslutter sig for at sige, hey, der er altså ting i mindretal, som vi lige godt kunne lide at justere, for at vi får et langtidsholdbart mindretal. Hvad er det, som mindretal ikke, eller mindretals ungdom ikke gør lige nu, som de kunne gøre? Men jeg er overbevist om, at de kunne være så meget mere bevidste om, at de er det danske mindretals ungdom i Tyskland. Hvad i datiden, der har ført til, at de altså lige nu i 2014 kan leve på den måde, som de gør lige nu. Og på den anden side, så er ungdommen jo meget sådan besat af at komme ud i verden og opnå noget, meget fokuseret på individet og dem selv. Og de kunne så frem for det måske se lidt mere på det fællesskab, som de er opstået af, og som har haft en stor indflydelse på, hvordan deres hverdag altså fungerer. Det synes jeg, mange sådan ikke ser. Mange ser ikke, hvor stort det her mindretal egentlig er, og hvor stor en betydelse det har for den enkeltes hverdag. Så mange kunne simpelthen åbne øjnene for, at det er dem selv, der er sådan et produkt af det her mindretal, kan man sige. Min drøm er måske, at mindretal det bliver lidt mere en enhed. At folk er mere klar over og enige om den kurs, som man vil have for fremtiden. Hvor vil vi hen? Hvem er vi lige nu? Jeg synes også, der stadigvæk er mange fløje inden for mindretal. Ikke? Det er noget, man tit snakker om. Der er den der traditionelle fløj, den nationale fløj måske. Så er der meget sådan reformistiske fløje, der er meget op på det der multikulturalitet og tosprogethed osv. Så der kunne jeg godt tænke mig, at alle simpelthen kommer med deres input, og man så finder en eller anden form for fælles kurs. Så vi bliver nødt til at agere som en enhed, og så tage hensyn til vores datid for at komme frem til noget i fremtiden, som kan være godt for os alle sammen. Lige nu der gælder det selvfølgelig bare om at komme væk, så der er ret overbevist om, at på kort sigt der ender det nok i København. Men på lang sigt der er jeg faktisk ret overbevist om, at jeg kommer til at blive væk fra mindretallet i lang tid, hvis ikke for altid. Altså mindretallet, jeg har boet her i 18 år nu, og jeg synes sådan, jeg kender det hele, jeg kender forholdene osv. Og sådan som det er lige nu, så tror jeg ikke, det er noget, jeg har lyst til at vende tilbage til.